Kunt je die maar een vest? Ja. Nee, een vest. Heb je twee jasjes op? Mor har taget bamsesko på. Min mor har taget bamsesko på. Kommer du ikke også herovre? Prøv lige at vågne lidt op. Ja, det var da heller ikke så sjovt. Hva? Kan du ikke også være med? Ja, det var godt. Ja, man må ikke bide mors blus. Det må man faktisk ikke. Det må man faktisk ikke. Åh nej. Åh nej. Er jeg nu en frækker der? Undervald, kom her ind i billedet. Kom her ind i billedet. Her har vi grå. Her har vi blå. Her har vi grøn. Hvad er det, vi har her? Det er gul. Hvad har vi herovre? Kom her ind, det er lyserød. Orange lige hen og tisse på gulvet lige foran kameraet. Altså. Det var lyserød. Og der kommer orange. Kom orange. Kom lige her ind i billedet. Det var orange. Ja. Og det var gul her. Det var gul. Lyserød. Lyserød. Blå. Ja. Nedenunder ligger grå. Det er hende, der ligger der. Grøn. Prøv lige her. Vi skal lige snakke om noget. Det der, det er faktisk mine sutsko. Jeg plejer jo at tage mine sutsko af, når jeg kommer herhen, ikke også? Fordi at mine sutsko, det ligner bamsesutsko. Jo, det gør. Men hvis I gerne vil bide noget, så må I bide i den her. Ja, I må bide i den her. Det er møg. I må godt bide i den. Kommer du også herhen, gul, så kan du også bide i den. Jeg ved godt, nu er det faktisk sjovt at sidde og kigge på dem herfra. Ja, det er sjovt at kigge på dem herfra. Kan I fange den derude? Kan I få øje på den? Kan I godt få øje på den? Prøv lige at se den. Prøv lige at se den. Ja, prøv lige at se den her. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Er den sjov? Hop, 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 hop. Du må tage den der i stedet for at tage mor. Ikke? Nej, I kan tage den der i stedet for at tage mor. Det var det fjolle. Hver gang, at man sådan rører ved dem her, så er det ligesom, at man bider i dem. Fordi det her, det er ligesom nogle munde. For når jeg skal tage fat i noget, f.eks. når jeg skal løfte tigerdyret her, så løfter jeg med den her. Hunden vil løfte med sin mund. Så i princippet, så tror hunden, at jeg har tigerdyret i min mund. Og derfor viser den, at du skal tage ved tigerdyret med din mund. Og det gjorde den så også. Men på den anden side, hvis jeg gør sådan her på valpen, så tror den faktisk, at jeg bider i den. Det er sgu sådan set en lille smule provokerende, og i begyndelsen kunne de altså godt finde på at vende sig rundt og bide igen. Altså ikke for at være onde, men for bare at gå med på lejen. Når de bider os, så bider jeg igen ind i deres mund. Det er ikke sådan for at straffe dem, det er bare for at lære dem, at de skal lade være med det. Ikke også? Det er ikke sådan personligt, at det gider jeg ikke at have. Blå, prøv lige at vågne lidt op, for ellers så tror de jo bare ikke, at du gider at lege. Ikke? Kan du ikke lige vågne op? Jeg ved godt, du har haft gæster. Så i princippet, så skulle jeg bide hunden lidt for, som ubehag for at bide i mine ting, for eksempel her, og hvor den er ved at bide i mine sko. Men i stedet for, så prøver jeg simpelthen at give den et alternativ og sige, du må gerne bide, men kan du ikke bide? Vågne lidt op. Hva? I tigerdyret. Kommer I ikke også herind? Så de kan se jer. Kom herind og leg med mig, tigerdyret. Kom herind og leg med mig. Ja, det er bare godt. Vågner du slet ikke op? Hvor? Det er bare godt. Åh, det er bare godt, og vi har en her om baby. Hvem har vi her om baby? Hvad, det er bare orange. Ja, det er bare orange. Det er bare godt. Jamen, I er søde. Man skal bare tænke på det, at hver gang man gør sådan her på hunden, så tror den faktisk, at man bider den. Og derved, at man opfordrer den til at lave en bidelej. Og så se her, så prøv at se, hvordan den vil bide i mig. Jamen, det ved den kun, fordi det er sådan nogle lege, man leger med sine venner, altså sine hundevenner. Men der skal de altså bare lære, at det er ikke den leg, du kan ligge der, så kan du også være med. Det er ikke den leg, man skal lege med mennesker. Med mennesker, der skal man måske lave sådan en slikkeleg i stedet for. Og vil man gerne bruge munden, så prøv at bide i den her. Ja, så kan du bide i den her. Ja, det var godt. Kan du bide i den her? Det må man nemlig gerne. Det må man gerne. Orange, hvordan går det med at træde oven på de andre, synes du? Synes du, det er bare helt okay, man gør det? Det er godt, du ikke er en af de store drenge, hva'? Og man kan se her i det her kul, at så er det ligesom, at lyserød og orange er sådan fysisk lidt mindre i dag. Det kan også bare være fordi, at de spiser mindre mad. Og så kan det være, at de ender med at blive de største. Men rigtig tit, så ender de små jo med at blive små. Men nogle gange, så bliver de små de største. Jo, det er rigtigt. Og så var det jo lige grønt, at
Det der med at bide, det er okay, men det skal faktisk være i dine bamser og ikke mine sutsko. Det er en lille bølle. Jo, jeg tror, du er en bølle i dag. Og I kan se her, hvordan de ligger og bider i hinanden. De kan simpelthen ikke så meget andet. De har jo ikke nogen hænder at lege med. Ej, rulle, I to. Ja. Hvad var det for en kæmpe en, der spræller her? Hvor kan I tage den? Det var godt. Kan I tage den? Hvor? Det var godt. Åh, tag I den. Gør I det? Det var godt. Ja, det var godt. Mor har faktisk taget en kamp med herind, fordi jeg lagde mærke til, at nogle af hundene, de må have taget bad i deres mad. Bad i deres mad, fordi de har simpelthen fars hernede af brystet. Det er altså ikke normalt, at de har fars på kroppen, fordi de spiser, og fars, det er altså hakket kød. Det er simpelthen et uheld. Der må være nogen, der har skubbet til dem, da de skulle til at spise, sådan at de sådan er faldet op i madskolen. Jeg tror faktisk, det var dig. Man kan prøve en gang at se. Prøv lige en gang at vise der. Prøv at se der, hvordan du ser ud. Ikke? Så derfor så tager vi de her redder dig. Vi har faktisk redt dig en gang i dag. Dengang du havde gæster, ikke også? Ja. Så redder jeg lige alt det her skidt ud af pelsen. Sådan. Så kan man jo også vende sig lidt til at blive reddet. Ja. Det er ikke noget, jeg render at gøre hver dag, men man gør det måske en om gangen, for at ligesom vende dem til det. Og så er der nogen, der har været ude i regnvejr. Ej, hvor er I nogle kedelige hunde. Er I bare sådan falder i søvn? Ja. Så kan vi lige redde dig lidt også. Du trængte også lidt til det, synes mor. Jamen er det nødvendigt at rende og redde i dem? Nej, det er kun nødvendigt i forbindelse med pelspleje. Når de altså skal skifte pelsen, så er det vigtigt, at man får ret, så man får ret hårene af. Det her, det er ikke pelsskift eller noget. Det er simpelthen smukkesering. Det er hygge. Det er også bare orange. Og nu er der lige en mere over tis under kameraet. Det er ligesom der, hvor kameraet står. Det er det sted, der er længst væk. Så der går det lige over. Og så håber vi, at det ikke træder for meget oveni. Var det sjovt? Var det det? Lyserød, det er min, hva? Blå. Blå, du er simpelthen sovetryn i dag. Nu må I ikke dømme ham vel og tro, at fordi han sover lige på den her video, at han så altid sover. Men det er simpelthen fordi, at vi havde gæster lidt tidligere i dag, og de ville også kunne huske, at det var nok ham, som legede længst tid. Da vi faktisk havde sagt, ved du hvad, nu er de trætte, og nu skal vi lade være med at lege mere med dem, så var det faktisk dig, mener jeg bestemt, som hentede en bamse selv og sagde, kan vi ikke godt lege lidt mere? Og derfor så er du mere træt nu, fordi du har leget mere tidligere. Sådan er det bare. Også? Jo. Hvad siger du? Er du også en lille smule træt i virkeligheden? Ja? Og undskyld da for søren. Hvad gjorde jeg ved dig? Wow. Det var godt. Yeah. Jeg falder i søvn. Kommer I ikke herover? Kommer I ikke lige herover? Det var godt. Og det er jo det, når man er ude hos en opdrætter og selv skulle vurdere et kuld, og man, så vil man nok sige, at blå var meget rolig, og den her den virker faktisk også meget rolig. Men det er jo grøn, og det var ham, der var vild lige før. Så de er alle sammen vilde nogle gange, og rolige nogle gange. Og fræk nogle gange, og mindre fræk nogle gange. Ja. Er I begyndt at blive træt? Ja. Er det fordi, I har haft gæster i dag? Er nogle søde børn? Ja, det var hyggeligt at have gæster i dag. Ja, det var det. Men nu har jeg også set valpene lidt. Jeg håber, I nød det. Ja, vil du også lige have været lidt? Bliver du fin. Ja, du bliver så fin. Ja. Og vi skal nok snart, nu er de jo 7 uger, og jeg har jo lovet, at jeg snart skal fordele dem, og det skal jeg nok. Men jeg skal lige have lidt mere tid til at kigge på dem, for der er jo mange. Der er jo 11 valpe i alt. Der er jo kun lige taget de 6 sorte ud. Som 2 drenge og 4 piger. Og af de 4 piger, der er de 2 piger lidt mindre, og de 2 lidt større. Og når jeg skal vælge en valg til jer, så kigger jeg kun på psyken. Jeg kigger ikke på, om der er en, der sover meget, eller om der er en, der krøller meget. Jeg kigger kun på psyken. Eller om den er stor, eller den er lille. Nej, jeg kigger ikke på det. Jeg kigger på psyken. Ikke? Det er mig, der hedder Orange. Ja, det er. Det er mig, der hedder Orange. For søren da. Kom ind på tæppet. Kom ind på tæppet, så vi kan se jer.
så lyserød. Kan du huske, hvad der var med de sko der? De der sko, de var forbudt, men denne her, den var tilladt. Ja, ja, ja. Og det galt også herover. Ja, denne her. Hvad siger den der? Kan vi lige ordne den? Kan I lige tage jer af den der? Hva? Den skal ikke tro, den er noget. Så kan I da bare lige råde jer sammen mod den. Ja, det kan jeg da. Det var godt. Det var godt. Er du sej? Ja, og I skal huske det her med, at de må godt gå på alt det her, der er vandret. Hvis min hånd ligger her, må de faktisk gå på den. De må ikke gå op af det lodrette. Så når de går op af det lodrette, eller bider i mig, så er det, jeg giver dem en snært af ubehag. Lige der for eksempel kom han faktisk til at tage min hånd i munden. Han gjorde det ikke hårdt, men han skal lade være at tage min krop i munden. Nu tænker han jo, at den her kamp, jeg har siddet med, at den er meget interessant, fordi at hvis jeg synes, den er interessant, så interessant, at jeg gider at sidde og holde den i min mund. Jamen, så tror han, det er meningen, at man skal holde den i sin mund. Og så kunne man jo for eksempel, nu skal jeg lige skynde mig, fordi som I kan se her, så havde han faktisk lige hånden ind i munden. Jeg fjerner ikke hånden. Jeg lærer ham bare, at det er dumt for ham at have hånden ind i munden. Så jeg synes ikke, man skal starte med at sidde og gøre sådan her ved sin hund og sige, jeg må godt bide dig, men du må ikke bide mig. Jeg må godt bide dig. Men på et tidspunkt, så skal de lære det. Og det er altså ved at være alderen nu, hvor de lærer, at selvom at der er nogle mennesker, der gør noget, der ligner bide på dig, så skal du altså ikke gøre det. Men I behøver altså ikke gøre det hele tiden. I skal ikke sådan hver gang stikke hånden ud, sådan lave bide, jeg bider dig i ryggen. Jeg ved godt, I tænker, I nusser dem, men hunden tror faktisk, I bider den. Fister, den her skal du lege med. Ja. Men når de åbner munden hen over mine fingre eller mit tøj, så skal jeg sørge for, at de kommer til at tænke, det var fandme ikke sjovt. Og det gør jeg simpelthen ved at give dem en lille klem. Jeg skal lade dem ikke ud. Jeg siger ikke fy. Jeg giver dem bare et klem. Ikke græs? Er den god, den der? Kan du tage den der? Ja. Den der. Kan I huske lige, da jeg startede videoen? Der lå den grå her nederst i bunken. Det var en af de første, jeg lagde ned. Og der lå hun på gulvet. Og der lå hun længe, selvom de andre trådte om på hende. Så man kan sige, det er bare lige for at vise jer, at der er to sider af en hund. Der er en side, hvor den leger, og der er en side, hvor den ligger og slapper af. Og næste gang, jeg laver videofilm, så vil I se, at blå også leger, så han altså bare lige er vågen. Ikke gang? Nu var han bare ikke lige vågen på den her video. Og det var godt. Og prøv at se, kan du tage ved den anden ende? Tag lige ved, ej, det er ikke min arm, din bolle. Tag du lige ved den der. Nej, tag du ikke lige ved den der. Prøv lige at høre. Nu vælger de lige oven i det der tis der. Hvad synes I selv om det? Prøv at se der. Nu har du tis på ryggen. Ej, det skulle mor jo have tørret op. Det er bare. Ja, så begynder det lidt træt nu, når jeg. Det kan man godt se. Kan du ikke være med, Orange? Tag den nu, Orange. Så tag den da. Tag den nu, inden de andre tager den. Hallo, Orange. Vågn lige op. Hallo. Vågn op, Orange. Vågn op, siger mor. Vågn op. Ja. Tag den nu da. Det er bare godt. Tag du den ikke? Tag den med din mund. Ja, så tag den da. Tag den nu da, så vi må den væk fra dig. Tag den nu da. Så tag den. Det var godt. Tag den da. Du skal ikke få det søvn. Du skal tage den. Kom ind til mig. Er du træt? Gider det bare ikke? Gider det bare ikke at tage den? Nå, så skal du. Åh, for søren da. Nej, du skal ikke drille blå, når han sover med. Du kan drille den her. Hov, nu stod mor der i hovedet. Det skal du ikke tage dig. Kan jeg tage den? Man skal lade være med at løfte den op, sådan at hunden den hopper. Og når den hopper her, så lander den. Prøv at se, hvordan den lander på sin forben, hver gang den kommer ned. Bum! Det er sådan nogle valper, der skal vokse absolut ikke godt af at slå ned på deres forben igen og igen i løbet af dagen. Og derfor så skal I lade være med at lege i højden. I skal simpelthen lege nede på gulvet. I skal simpelthen sige, at hunde skal kun lege med dyr, der løber på jorden. I skal ikke lege med fugle, der flyver. Nej, du kan kun i får, der løber ned på gulvet. Det var godt. Så aldrig køb et fuglelegetøj, som flyver op i luften.
vel? Har du godt ved? Har du godt nok sej da? Har du godt nok sej da? Men betyder det så, at de tre, der er vågen lige nu, er de mest aktive? At dem, der har mest lyst til at lege? Nej, det gør det ikke. Det betyder bare, at det er dem, der har mest energi lige nu. Man kan ikke være sikker på, at det er dem, der generelt har mest energi. Lægger jeg mærke til, at han lige når at tage ved mit ærme, men jeg når simpelthen ikke at reagere ved at... Jeg har jo et godt alternativ, men jeg når ikke lige at give ham en ubehag. Det er der bare ikke noget at gøre ved. Det var jo ikke en ham, det var en hende. Det var god. Ja, det var god. Åh, oh, det var godt seje. Åh, oh, hvor er vi seje. Ja. Yeah. Hvad ligger I og laver? Ligger I bare hyggertøsser? Ligger I bare og bider hinandens mund? Du på vej op efter kampen. Trænger du til at blive redt, synes du? Gør du det? Skal du reddes mere? Jeg har det redt der 2 gange på maven i dag, for at få alt det der mad af, som du havde der på brystet. Ja. Trykker den lidt ind i munden, fordi den bider mig i fingrene. Skælder den ikke ud, fjerner ikke hånden. Det skal bare overstås. Jeg skal heller ikke sådan trække hånden til mig, for så bliver det først en leg. Det kan selvfølgelig være svært, hvis man er et barn, og hunden kommer med sine tænder, og ikke at trække hånden til sig. Men de voksne i det mindste. Prøv lige at lade hånden blive der, og lad hunden ved, bider den ind i munden, at den skal lade være. Så, nu har vi også, det var nok for denne gang. Og nu kom Asbjørn, kan I se det? Det var heldigt. Jeg tror, han har noget mad til, han.